Halløj, og velkommen til. Ja, der spiller vi Fortnite, og det gør vi i solo i dag. Sejleren har ikke lige tid til at spille, så vi gør det i solo. Og jeg har købt dette skin. Og den, altså, jeg er glad for, at der kom et Assassin's Creed skin. Det er, altså, siden de begyndte at lave Collapse i Fortnite, det jeg håbede mest på, det var, at de ville lave noget med Assassin's Creed, og at de ville lave noget med Pokémon. Jeg ved godt, Pokémon kommer ikke til at ske, fordi Nintendo, de, altså, sådan gør de ikke. Men ja, Assassin's Creed. Og der er kommet et skin, og det er min yndlingskarakter fra Assassin's Creed. Så det er nice. Der er også kommet en anden en. Hun er bare sådan lidt stor. Hun er fra det nye. Hvad, hun hedder Eivor eller sådan noget, ikke? Eivor, jo, hende er. Men jeg havde lidt håbet på, at der ville komme et eller andet i spillet også. Altså, Spider-Man lavede de Spider-Man Web Shooters. Altså, det er Assassin's Creed, som jeg spillede meget. Jeg spiller alle sammen. Men den, hvor man har ham her, der er der blandt andet, der hjælper man Leonardo da Vinci med at smadre en masse sådan krigsmaskiner. Og hvis man tænker på, at det er både tanks, og der er den der armored battle bus og sådan noget, så er der sådan nogle af de der maskiner der, som kunne være lidt sjovere at prøve at se i spillet. Men så langt er de ikke gået. Det er lidt ærgerligt. Det synes jeg, det kunne være fedt. Men altså jeg klager ikke, jeg kan være et CEO auditore, hvilket er meget nice. Jeg tror, vi prøver noget no-build i dag, faktisk. Fordi jeg har ikke prøvet no-build i solo. Og ja. Yeah. Og så også, fordi jeg ikke spillet så meget Fortnite på det sidste, fordi jeg spiller meget Pixelmon, og jeg spiller meget CSGO og sådan noget. Så ja, jeg er nok ikke særlig varm. Så tror jeg, det er en god idé, at jeg ikke skal edit courses på. Så vi prøver lige noget no-build, og hvis det bliver helt vildt elendigt, så kan det være, at jeg skifter til normalt. Nu må vi lige se. Jeg tror også, no-build, det minder mere om Assassin's Creed på en eller anden måde, fordi så kan man uden det her parkour lidt mere. Det kan man også godt, når man kan bygge. Men så sidder folk i bokser og sådan noget. Og det er sgu ikke totalt Assassin's Creed-agtigt. Så man kan ikke rigtig komme op fra. Så der er også en indbygget mode, hvilket er nice. Men noget det tæller mig ved den. Det er sådan en hidden blade. Det er, at man kan godt se, at der er to. Han slår kun med højre hånd. Det er det, jeg ser. Der kunne godt lige skifte lidt. Som jeg hader duelies. Men bare lige, altså, nu er den der. Det vil give mening. Og så MK7 Rifle også kommer tilbage. Det er det ikke, man nævner. Der er den der vote, som var nede i noget tid, fordi der var et problem med, at nu den er oppe igen. MK7 Rifle vandt, hvilket det er nok ikke nogen surprise. Den kan også godt være, at den er lidt voldsom i no build. Måske. Jeg ved sgu ikke lige, hvad der er bedst. Jeg tror også, jeg læste, der er nogen, der satte os Siphon i det her. Det er der ikke. Så det kan godt være, at det her manglede det lidt på en eller anden måde. Jeg tror, den er ret strong i no-build, den her MK7 rifle. Men så alligevel, jeg føler bare, at jeg konstant bliver laser af gen, når jeg spiller, så det går godt, den er stadig bedre. Det kan være, jeg kan finde en heavy sniper. Der er nogen, der snakkede om, at man kunne finde en, der solgte en heavy sniper på øen. Men hvilken den store ø, skrev de? Er det den her over, måske? Er det ham, der... Det kan godt være, det er ham. Men har I nogensinde spillet Assassin's Creed? Og hvis I har, hvilken er jeres yndlings? Fordi jeg kan rigtig godt lide de to nyeste. Men ud af dem, så kan jeg også godt lide alt i Assassin's Creed 2-serien, hvor Ezio er med. Så det er både Assassin's Creed 2, Assassin's Creed Brotherhood, og så også lidt den der Revolution, eller hvad den hedder. Det er dog den værste af dem. Men ja, Toren og Brotherhood, de er så meget gode. Og så også de to nyeste, fordi det er sådan meget open world-agtigt. Det er det, vi er jo alle sammen, men det er meget, meget pæn grafik og en god historie og sådan noget. Den er simpelthen hurtigere end mig. Det er sådan, det er serien. Okay, destroyed. Fair nok. Hvad er det, virker? Du mener, at ramme igennem døren. Jeg misser døren. Jeg faktisk gerne kun hæve sniper dig. Kan jeg ikke lige lade det være? Ja, yeah, han sælger den væk den her gang. Kører lige på shockwaves. Found him. Ma
mange shotguns har du, mate? Spørg mig, eller hvad? Det er åbenbart. Han er mange. Ej, det er det mest ufortjent, jeg nogensinde har set. Han havde... Hvor mange shotguns havde han? Han har 2 stacks i shotguns i hvert fald. Ej, men altså... Spot... Nej, jeg kommer ikke engang derover. Fint, tak. Nå, der er flere nu. Altså... Jeg kan ikke komme derop. Ikke uden shockwaves. Ja. Mødt. Ej, det er træls, det der. Det var... Jo, det var worth. Kæft, jeg er smart. Alt for meget arbejde for det der. Ah, men altså. What? Det er toxic, det der. Oh. Oh, ja, det... Wait. Det er ikke en... Nå, jeg troede, jeg havde en MP7 rifle. Det er selvfølgelig ret uheldigt. Det kan jeg godt se. Nå, så er det ikke så godt et loadout, jeg har, vil jeg sige. Når jeg kan trykke, ja, jeg kan også spamme den, men... Det er lige, jeg troede, det var en på... Ja, det ligner også lidt. Ej, det synes jeg, det er faktisk lidt træls gjort. På dag, jeg dør i det her. Nå, hun kan afsløre sig selv. Men dagen. Dagen. Jeg kører på, jeg sætter så. Yeah, jeg troede, han skulle gå væk ham der jo. Han blev derop. Han havde en MP7. Ja, den er så strong. Det var det, jeg troede, jeg havde jo. Han fucking fanger mig. Ah, men altså, de... Ej, til mit forsvar, ikke? De ligner hinanden. Altså, det kan man ikke sige, de ikke gør. Ja, der vil jeg snydt. Jeg var så hype på det her drop, at jeg faktisk troede, det var worth, men jeg spildte min tid på det. Men dømmel. Jeg er egentlig pusken, hvis sådan er det. Ja, jeg tror, vi holder os det der, fordi mine fingre er iskolde. Jeg ved, jeg har sådan noget med, at... Det er virkelig tjene, men... Selvom det faktisk er varmt udenfor, eller sådan semi-varmt udenfor. Mine fingre de er isneskolde. Og jeg har nu været ude imellem games og på badeværelse og skylde dem under varmt vand. Men det hjælper ikke. Altså, de er iskolde. Så der tror jeg, det er bedre ikke at skal bygge, når man har kolde fingre. Det tror jeg faktisk, det er meget fint. Okay, ja, nu skal jeg lige være opmærksom næste gang, jeg finder noget, der ligner en MK7. Ej, det var altså irriterende. What the fuck? Okay, det... Jeg troede, den var oppe. Okay, jeg bliver ødelagt lige nu. En fucking revolver. What the fuck? Jeg troede, du har ham oppe, der lige er skudt. Det går for at lade til lyd til børnene, som er altså. Kunne jeg også google where to buy heavy sniper in Fortnite sæson 3. Men... Nej, 2. Hvad er sæsonen vi? 2, right? Ja, 2. Men det... Det magter jeg ikke. Der lander simpelthen folk hernede. Han er omkring øen. Han sælger ingenting. Jo. Den kunne måske også være pacificerende. Prøv lige. Jeg prøver at købe ting af dig. Jeg fik faktisk lidt chok. Så er det 2, og jeg skød på ham, da jeg ikke havde ramt lup. Jeg havde en shotgun. Hvorfor skiftede jeg ikke over til min shotgun? Hvad laver jeg? Jeg står... Ja, det var dumt. Det var bare mig, der er stupid, det der. Jeg har en auto-shotgun. Som ikke... Men den der dumme... Det havde jeg glemt, jeg havde. Jeg bliver ved med at skyde... Hvad er det, jeg laver? Fuck, jeg er egentlig dygtig til det spil, når man tænker over det. Det må jeg altså sige. Folk, der ser med, det er imponerende. Et eller andet sted.
tror faktisk, Cypher ville være godt i det game mod ham. Altså, ikke man får mat selvfølgelig, men... Og toxic nok, at man kommer ind der. Men med HP, tror jeg, der kunne faktisk gå det der game ret godt. Fordi... Third party, som man ikke kan bygge, er rigtig strong. Og man ikke har en chance for at komme væk, men når man har shockwave. Det er ligesom det eneste der. Hvad er det, der gør? Det er, fordi jeg kan bruge pickaxe. Det er 100% derfor. Det irriterer mig stadig. Det er derfor, jeg ikke bruger den. Det irriterer mig, at han kun slår med den ene hånd. Jeg ved godt, at han er højrehåndet, og han kun bruger højrehånden til den. Nej, det er rigtigt. Man kan få sådan en, så man kan bruge to. Det er rigtigt. Det kan man i de gamle spil, ikke i de nye. Det var slet ikke ved at gå rigtig galt, det der. Holy shit. Det vil sige, kalkuleret. Ja. Jeg håber, det var ham, der på zipline og skød mig i starten. Og så tiller det der ham endnu mere. Der er kræfter i mig her. Oh, de har spotter mig ikke. Han... Hvorfor kigger han op? Jamen altså, fucking Wildcat. Vel... Hvorfor kigger du der? It's fucking HP. Are you actually kidding me? Det er bare ikke min dag i dag. Holy shit. Alt går mod mig. Hvor meget overlever ham altså med? Lidt HP. Ikke. Det er close. Okay, det er faktisk en meget fed lyd derovre, når man lige tager den her pickaxe ud. Det er først nu, jeg opdager det. Den kan jeg godt lyde. Ezio mod Ezio. The Superior Ezio kalder de ham. Hvor fanden er det lige ved at gå galt alligevel? Jeg er herover. Nej, jeg kan ikke stoke det? Det er så sjovt nok, fordi man ikke har nogen mats. Det er lige glemt. Det er en langsommelig proces. Og godt, når man slider. Det er meget nice. Men vi chiller lige lidt her. Vi chiller ikke lige der, vi chiller lige herovre. Ej, det er bedre. Vi chiller lige herovre. Ej, bestemt. Jeg når ved, at nogen spotter mig ind her. Jeg er basically usynlig. Hvor er min SMG? Ved du hvad?
Var det kønt? Nej, det var det ikke. Men sådan, altså, nogle gange der skal man bare tage det, man kan få. Og det blev det her. Fucking hellig aften skuffedag. Det er no build, det burde være... ikke easy, fordi altså... Ja, det er det ikke, men... Det er nemmere end det normale, men det er bare mig, der er dårlig, fordi jeg ikke spiller Fortnite lige for tiden. Fordi jeg sidder og laver alt muligt andet. Så når det er det. Men vi vandt! Og det er jeg glad for, fordi så kan jeg sige, så har jeg spillet nok lige for i dag, i hvert fald. for satan, det er ikke godt, det er godt nok ikke. Ja. Vi tager det med. Hvis du lige videoen, så må jeg gerne smide den et like, det vil jeg gerne så pris på, og så må jeg have en rigtig god dag. Bye bye.